Noget af det, der er vigtigt at forstå ved chipslag, det er, at kølehovedet er på vej nedad i det, vi rammer bolden. Så den vinkel, der er på slagfladen, er det, der får køllen til at komme i luften. Når man tager opstilling, så kan jeg godt lide, at armen sidder tæt til kroppen, sådan så kroppen kan bestemme over selve bevægelsen. Kølehovedet på sådan en lille slag som det her vil hele tiden være til højre for hænderne herfra, hvor vi kigger. Og boldens placering vil være nogenlunde midt imellem fødderne. Og igen så er det kroppen, der drejer og bestemmer ind igennem her, og hænderne er hele tiden foran kølehovedet.